Du skal holde bremsen ind, så du kan starte. Så bremsen. Ja. Så er den her. Må jeg ikke også prøve? Jo. Har du taget en anden en frem også? Ja, fordi jeg ved ikke, hvad du nu til det med. Jeg vil også prøve. Så du kan sidde bag. Nej, må jeg ikke være fedt at spille. Jeg tror ikke, det kan din tid, det her. Må jeg ikke gå?